Det er så Jørgens Lystfiskeri, sø 1, og det er onsdag aften, og to kast skulle til, så var der fisk på krogen, og det hedder også fang din fisk til middag jo, og de er altså bare vilde den her, og det var gemlebund de to igen. Jørgens Lystfiskeri, sø 1, Erik Ekberg Petersen, knæk og bræk til alle.